Yes. Sådan. Jamen, som sagt, skal det jo handle om din bog her, Sune. Dansk sindet under ørnebanderet. Jeg vil bare lige starte med sådan kort at fortælle, hvad det er for en bog. Og så får du lov at snakke resten af tiden mest. Jeg skal stille dig nogle spørgsmål undervejs, hvis vi kommer ud af tangent. Men det er en biografi, du har skrevet om en sønderjyde, som hedder Johannes Christensen, som blev sendt i tysk krigstjeneste under 1. verdenskrig. Johannes Christensen er født i 1896, og han var 17 år, da krigen startede. Så han håbede jo på, at det blev en kort krig, men det blev det jo så desværre ikke. Nej. Altså, der er noget med, at grunden til, at han kan blive indkaldt som soldat, det er, fordi hans far har skiftet statsborgerskab, er det ikke rigtigt? Jo, det er rigtigt. Hans far var jo dansk indvandrer i Tyskland, kan man sige, og han havde ikke rigtig nogen rettigheder. Og så for at få almindelige borgerrettigheder, så valgte han så at blive tysk statsborger, men det betød jo så, at alle hans sønner skulle træde i tysk krigstjeneste, og det blev så desværre til virkelighed, da krigen der så kom der i 1914. Måske skal vi lige vende det her, du kalder det danske regimentet. Der er de her to regimenter, 84 og 86. Hvad betyder det for ham at være i regiment med så mange andre danskere eller dansksindede som ham? Jamen det tror jeg kun, han synes var en fordel. Altså han da han kommer til ned til lige før han skal til fronten, så møder han en rigtig god. Han bliver venner med en, der hedder Hans Lindholm, der kommer fra Ballum. Og de holder simpelthen sammen i tykt og tyndt igennem krigen, og de har mange af de samme venner, mange af de samme, kommer fra det samme miljø, og det gjorde så simpelthen, at han kunne komme igennem mange af de ubehagelige oplevelser, der lå og ventede på ham. Det han havde en god ven, og det var ikke sikkert, hvis han var kommet i et eller andet regiment, at han havde fundet en så god kammerat. Lad os hoppe frem til, at han bliver sendt afsted til fronten. I Frankrig, kan du prøve at lige sådan ridse op, hvad er situationen der, hvor han bliver sendt hen, og hvor er vi henne? Ja, han bliver sendt til en af de aller værste frontafsnit på Vestfronten, nemlig ved Verdun, nærmere bestemt fortet Douaumont, som tyskerne erobrede i februar 1916. Det er et frygteligt sted at opholde sig. Franskmændene har tusindvis af kanoner, der beskyder et meget lille område. Hver gang man bevæger sig op. Man kan kun bevæge sig rundt i området om natten, fordi hvis man bevæger sig om dagen, er man helt sikker på, at man bliver skudt i stykker af franske kanoner. Men også om natten er man sikker på, at man skal løbe spidsrodet mellem granater. Så hver gang man bevæger sig op fra granathuller eller skyttegrav, så er man i livsfare. Og så er der også meget kuperet terræn, og tit skal man slæbe en masse forsyninger frem og tilbage til forreste linje. Så det er også utroligt fysisk hårdt at være soldat Men han kommer hjem til sine forældre og sin familie der i april 1918, ikke? Nej, det er 1917. Det er 1717, ja. Ja, det er omkring 1. maj 1917, okay. Han kommer hjem, ja. Ja. Men han beslutter sig for simpelthen at desertere. Hvordan kan du bare lige, jeg synes lige, vi skal vente, hvordan foregår det? Ja, altså der er flere ting i hans planlægning, som kikser lidt for ham. Altså fordi dels var det meningen, at hans bror skulle være med, men en af hans mange brødre, men han får kolde fødder midt i det hele. Så møder han lidt tilfældigt en anden kammerat, der er på orlov for Østfronten og får overtalt ham til at tage med i stedet for. Så var det også meningen, at de skulle starte flugten op fra hans ældste storebror, som var Hans Jefsen Christensen, som havde et hus helt op ved grænsen. Men de kan ikke få nogen, de skal have sådan et stempel i deres papirer, så de kan ikke få lov at tage derop. Så han må starte flugten helt ned fra Visby-området. Så det virker sådan lidt, hvad skal man sige, lidt improviseret, og det er flere steder, der også er ved at gå galt. De skal placere sådan en af et åudløb, og der møder de lidt tilfældigt en kone, der har en båd, som færger dem over den her ellers lidt farlige å, og så går de så ud i Vadehavet og spejder efter Vester Vedsted Kirke. Vester Vedsted var på den danske side, og så tror de har set det, men så finder de ud af, at de stadigvæk er på den tyske side, og
overnatter i en lade, og så da de skal gå over på den danske side, så kommer de til at løbe lige gennem det tyske vagtområde. Men de er så heldige, at den vagt, der står nærmest, han vælger ikke at skyde, han lader bare løbe ud i Vadehavet. Så det var mildest talt ikke nogen særlig vel gennemført flugt, men man kan jo sige, heldigvis lykkedes det så for ham at flygte alligevel. Så ja. Op igennem Vadehavet, og heldig med, at der var en tysk vagt, der ikke valgte ikke at skyde. Ja, så der var han lidt heldig, kan man sige, ja. Flere situationer var han jo også heldig. Han kunne også være blevet dræbt nede ved Fort Douaumont. Og det område, vi snakker om nu, det er det område, som du kalder Mellemslesvig anden zone. Det ligger tysk syd for grænsen. Ja, lige syd for grænsen, og det er ud mod Vadehavet. Ja. Og her er han så på besøg. Han skal ind og overbevise dem om, at de skal stemme dansk og kommer ind i en meget fattig bolig. I det første hus, han besøgte, mødte han en sørgmodig kvinde. Jeg traf en ung kvinde derinde. To småpiger gik og pludrede omkring hende. Da jeg havde talt lidt med hende, forstod jeg, at manden var faldet i krigen. Hun gjorde et vedmodigt indtryk på mig. Dybt smertede savnen og længselen hende. Verden var hende ligegyldig. Kun hendes småpiger holdt livsmodet oppe hos hende. Da jeg berørte afstemningen, ytrede hun, at det allesammen var hende ligegyldig. Hun stemte som hendes familie, og så slog hun sin lid til vor herre for resten. Hun forstod sig ikke på, hvad der var rigtigst. Jeg kunne ikke få mig selv til at gå mere ind på sagen, da det øjensynligt kun plagede hende. Ja, så det er en af dem, han skal prøve at overtale om at stemme dansk. Ja, og her kan man sige, der opgiver han lidt. Det kunne han, der havde han situationsfornemmelse nok til at det ville han ikke komme videre med. Men faktisk oplever han mange, som virker positive, og han er sådan rimelig optimistisk op til afstemningen 14. marts. Man kan sige, der var ikke nogen prognoser, der var ikke nogen meningsmålinger, så man vidste jo ikke rigtigt, om det ville blive en fugl eller en fisk. Det er jo især efter krigen, hvor han ligesom får vældig vind i sejlene som formand for grænseforeningerne i Holbæk Amt. Der er forskellige indsamlinger, hvor Holbæk Amt ligesom slår rekorderne i grænseforeningen. I 1947 får de samlet 427.000 kroner ind til de nødlevende i Sydslesvig. Og det gør så, at de får en opgave med at samle penge ind til en skole, der skal ligge i den lille by Hatsted, der ligger tæt på Husum. Og derfor han så samlet 125.000 ind til den her skole, og en af grundene til, de her indsamlinger går så godt, det var, at han var meget aktiv foreningsmenneske. Han havde mange kontakter rundt omkring i Holbæk Amt, og han var god til at sørge for, at hver eneste lille sogn var der nogen, der samlede ind. Og han ender også med at få ridderkorset, fordi at han gør den her indsats for danskerne syd for grænsen.